Isabella har en meget, meget svær lungesygdom. Som hun har fået på grund af hendes for tidlige fødsel. BPD-lunger, det er, du har ødelagte områder på lungerne. Det er arvæv, som aldrig bliver raskt. Så vi er nødt til i rigtig stort omfang at passe på hende i forhold til infektioner. Hver gang Isabella hun bliver syg med noget respiratorisk, så kan det potentielt være livstruende for hende. Så at tage Isabella i legeland eller fødselsdage osv., det er ikke en mulighed. Og så vi gik jo i over et halvt år, uden at vide, om vi fik Isabella med hjem. Ja. Og vi kæmpede dag og nat. Hvor dybe spor de sætter sig, når man er så tæt på at miste sit barn. Ja. Altså det kan man slet ikke beskrive. Isabella havde jo ilt et år efter vi kom hjem. Da hun så helt sådan slap den i længere tid, og vi turde og så tage udstyr af, og jeg kunne tage hende op, ligesom sådan et helt almindeligt barn, altså bare gå frit med hende i lejligheden. Første gang, jeg løb bare sådan op og ned ad gangen, fordi det var så vild en oplevelse. Hvor er du dygtig, Isabella. Hele tiden bliver det jo den der med, at hun skal have en livskvalitet, som er der. Ja. Og så vil der være den risiko for, at hun ikke har så langt et liv som andre børn. Men hun skal have det grineren, mens hun er her. Så jeg blev rigtig overrasket, da der var et forskningsprojekt i gang på det her med de her BPD-lunger. Og det skabte også noget håb hos mig, synes jeg. Hvis det kan hjælpe nogle andre i fremtiden til at få nogle mildere forløb, end Isabellas har været, så vil det jo være fantastisk. Den største frygt er jo helt klart at miste Isabella alt for tidligt, ikke også? Altså i princippet ved vi ikke, om det sker om en halvt år, om et år. En frygt for hver eneste gang, vi kører ind på Rigshospitalet, fordi Isabella hun er syg, og hun skal ind på børnemodtagelsen, at det er sidste gang, vi har været hjemme alle 4 sammen. Og der ligger jo hele tiden sådan en frygt i, om man en dag skal begrave sit barn. Det er jo det mest forfærdelige, man kan blive udsat for som menneske.